Hallo YouTube. Det er mig, El Jefe, Vlog Jefe. Jeg tænker, folk de måske gerne vil have en opdatering på, hvad fanden hvad jeg rundt og lavede. Hvorfor streamer jeg ikke mere? Hvad gik der galt? Så hvis I lige vil have et rundown på det, tænker jeg, så er det nu, det kommer. Ja, helt tilbage. 2015. Det er alligevel nogle år, man skal tilbage der. Der spillede jeg stadig en masse CSGO, sammen med drengene og sådan noget der. Og det var der, vi vandt det der NPF 16, eller hvad fanden det hedder? Ja, 16, det må da hedde der. Det er altid et år foran der. Vi vandt det lort der. Og det eneste, jeg har lyst til på det tidspunkt, det var faktisk bare at spille med drengene. Som jeg selv lige kan huske. Det var faktisk det eneste, jeg havde lyst til på det tidspunkt, for jeg arbejdede ikke fuldtid eller noget. Så det var sådan lidt. Det var det eneste, jeg havde lyst til at spille, det var CS på det tidspunkt. Og det var kun med dem. Det var bare det. Det var bare drengene. Men så vandt vi det lag der. Da jeg kom hjem fra det lag der, så var jeg lige pludselig ikke. vi var jo ikke et hold som sådan, men så kom vi hjem fra laget, og så lavede de andre et hold. Sammen med en, jeg boede sammen med på det tidspunkt. Så jeg vil ikke sige, det var sådan, at det var hovedsageligt det, der gjorde, at jeg ikke har lyst til at, og stadig ikke har lyst til at spille så meget CS, men det er en ting, der har påvirket det sådan rimelig meget. Ja, CS, det er sådan basically off the radar for mig lige nu. Altså, og det er sygt at tænke på, at det er noget, der er så mange år gammelt, som så stadig sidder der lidt, ikke? Det er jo ikke, det er ikke fordi, jeg ikke kan spille med drengene mere og sådan noget der, men det er en ting, ligesom der skete den dag der, så har jeg altid tænkt over det, og jeg har altid været sådan lidt semi-deprimeret over det. Så, hvad kan man sige, jeg ved ikke, om det sådan hjælper folk med at afklare om sådan, hvorfor jeg ikke streamer mere og sådan noget der, men det er i hvert fald en, jeg tror måske, det kan give folk en lille afklaring, sådan på, for det til at give, for det hele til at give en lille smule mening. Og så ikke fordi det er jo ikke alt sammen skal ikke være nederen her, gutter. Så der er også en god nyhed. I og med at her er den 6. må det næsten være. Til jer, der er nogle kæmpe nørder derude. Det må der jo næsten være. I og med det er min, det er min YouTube-kanal. Så kommer der jo Dark and Darker ud. Playtest den 6. der. Og det er faktisk et af de eneste spil, jeg har sindssygt meget lyst til at spille. Altså som i evnesvagt meget, som i altså sidde i en rullestol, Stephen Hawking-agtigt, bare sidder og fucking morsekode mit eget sprog, altså. Altså, det er jo helt fuldstændig crazy, det spil der. Det er et spil, der har revivet mig sådan en lille smule. Så med det sagt, så den 6. februar, der tror jeg godt, I regner med streamen, den er oppe at køre igen. To the moon, man. Ja. Udover det, så er der ikke så meget at sige. Jeg vil gerne lige få det her off my chest, fordi jeg tror, jeg har sagt det til nogen, men det er ikke sådan, at jeg har fortalt det til nogen herude på min stream og sådan noget der, tror jeg ikke. Og jer, der har kigget med på YouTube. Nu ved I det, ikke? Og så 6. februar. Ja, det er ikke sikkert, at jeg streamer, men jeg regner med, at jeg streamer 6. februar og halvanden uge frem. Men der kan selvfølgelig godt nå at intervine nogle ting, der går lige ind over og sådan noget der, men jeg satser på, at det kan ske, og jeg håber på at se jer derude. Hvis ikke, så håber jeg på at se jer på et andet tidspunkt. Ja, med på læben, ikke? Ses, hold den stiv derude, mand.